Washington igen klar. Montgomery har i dette øjeblik meddelt, at de tyske tropper i Holland, Nordvesttyskland og Danmark har overgivet sig. Og fem forbandede år har knuden landet i sin hånd med kulde og sult på savn. Og der gik slid på skoven, skår på skår, og der gik grøn skab i svære træ. Gå til modstand, alle danske fallemænd som ved og hvert